Kommunevalget er tiden, hvor vi for alvor skal stemme om Vallensbæk fremtid. Vi skal vælge, hvordan vi sikrer, at Vallensbæk er en selvstændig og fremgangsrig kommune, hvor borgerne er i centrum. Vi er alle stolte af at bo i Vallensbæk, og vi vil gerne bevare den stolthed. Men desværre er der mørke skyer, som trækker ind over kommunen. Det er ikke mange år siden, Vallensbæk var på den sorte liste over kommuner, som ikke havde styr på borgernes penge. Indenrigsministeriet satte kommunen under administration. Nu er vi desværre på vej derhen igen. Mens det økonomiske pres vokser, droppes vigtige initiativer på børneområdet. Ellers hænger budgettet simpelthen ikke sammen. Socialdemokraterne vil genoprette økonomien. Det skal ske gennem effektiviseringer, tættere samarbejde med nabokommuner, og vi vil område for område finde forenklinger. Vi mener, det er muligt at fastholde serviceniveauet og samtidig holde skatten i ro. Men det kræver, at der kommer nye kræfter til. Husk det den 17. november. Sæt kryds ved liste A. Jeg hedder Søren Viborg. Jeg er Socialdemokraternes spidskandidat til kommunevalget den 17. november. Jeg står i spidsen for et stærkt hold af 18 kandidater, bestående af en god del ungdom, en god del erfaring, en god del mænd og en god del kvinder. Og vi går blandt andet til valg på, at Vallensbæk skal bevare sin selvstændighed. Vi går til valg på, at Vallensbæks økonomi skal forbedres, så vi ikke kommer i konflikt med Indenrigsministeriets lånegarantier. Vi går til valg på at få bedre daginstitutioner. Nej tak til vakuumpakket mad. Nej tak til børn i containere. Og så går vi til valg på, at forholdene skal forbedres for vores ældre. Vi håber meget, du vil støtte os den 17. november.